Skal jeg lige prøve sådan en operator, en deagle der? Prøv at... Jeg kaster den af E her. Jeg har min ulti. Jeg har også ulti. Bare gået siden. Bare to ulti for langt her. Ja, jeg kan også bare lige ud og peaker med AV'en med her. Pisser af og så ulti, hvis der er mange. Det går bare... Nå. Ja, så går han ned B lang. Nej. Så er ingenting B lang overhovedet. Det er det mod A. Det er kan get bump. Be careful behind you, dude. Der er noget ud af pisse tilbage, og så er der stadig liv og knife af ham.